noget andet end diode. Vi skal på en eller anden måde måske. Jonas, prøv at vise, hvad du gør med dine fingre på den, så skal vi se, hvad der sker, når du går tæt på. Ja, og helt tæt på. Du er slet ikke i billedet. Så slukkede lampen. Så tændte lampen. Så slukkede lampen. Og så kan hende på skærmen. Vi skal lige have den sådan her. Så prøv at gå tættere på med kameraet også. Og så længere væk, så kan den mærke det, når du går væk med kameraet. Jo. Gå endnu længere væk. Den kan ikke læse det nu. Du skal tage vigten Hvor I tager den? Jeg ligger på den anden side, vel? Og så gå rigtig langt væk. Det bliver... Skal vi lige prøve at zoome ind der. Så gå rigtig langt væk med kameraet. Sker det? Jo, nu gør det. Ej, den er dårlig. Jeg tror også, det er fordi Men det jeg ikke helt forstår med den der kode, det er, hvad de der tal betyder. Nu slukker jeg.